Hvad så alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til episode 19 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi starter altså ud med det samme med en kamp mod Stoke, som vi kan se her. Og der er lige en lille bit smule ved det. Jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan tingene ser ud lige pt. Fordi at der var i sidste episode, hvor vi havde sådan tre kampe inden for sådan 10 dage eller sådan noget. Og må ikke, at vi to dage efter den tredje kamp, vi spillede den episode mod Norwich, også lige skal møde Stoke City her, som vi kan se. Så derfor ser holdet således ud. Og det kan man ikke godt tænke, okay, måske kun sådan tre okay trætte spillere. Men prøv lige at se bænken. Altså, jeg kunne selvfølgelig godt, det eneste jeg kan gøre, det er at smide Barber ind i hvert fald. Så kan vi gøre det sådan der. Vi kan se Daniel Alves, Mjerska, Krochowiak er fuldstændig død. Det samme med Christian Eriksen, Hector, Pedro, Hazard, Gabriel Jesus, Batshuayi. Og så Naldo, der selvfølgelig er skadet. De er alle sammen fuldstændig smadret. Og de ser ikke alt for godt ud, lad os bare sige det sådan. Jeg håber, at vi på et tidspunkt kan få meget, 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 hvad kan man sige, altså en meget, meget lang pause, fordi det her, det ser, altså, ser virkelig ikke alt for godt ud. Og jeg har bare ingen andre, jeg kan skifte ind i stedet for. Det er min eneste rigtige, faktisk min eneste rigtige fit spiller, udover målmanden, ud over mine to målmænd selvfølgelig, det er altså Jorginho, fordi selv Benzema er der på fuld fitness, han er altså også lidt småskadet, men ellers er der ikke en eneste på fuld fitness, udover Jorginho, som har vi altså med på bænken, men ellers må vi altså lige nøjes med holdopstillingen, som den ser ud i den her kamp her. Det er heldigvis kun mod Stoke City, hvilket det ikke er, det er nok ikke den sværeste modstander, lad os bare sige det sådan, så ja, holdet er sat, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Afsted, hvem har vi med? Ja, jeg er Touré der. Det er ikke rigtig andre med. Vi lander ude på kanten. Masser af plads til ham faktisk til at slå det indlæg der. Hvem har vi bagerst? Lacazette scorer endelig for sit første Premier League mål i Chelsea-trøjen. Og han gør det altså mod Stoke. Fantastisk mål, vi får scoret. Det er rigtig, rigtig fint opspil. Jeg er Touré, der finder Willian fuldstændig fri ude på kanten der. Ligger den perfekt, når den kan ikke ligge bedre. Og Lacazette brænder selvfølgelig ikke derfra. Og 1-0 til os. Jeg tager med bolden. Det er fint. Finder Willian igen. Masser af plads ude på kanten af feltet. Hvem har vi med? Der har vi Lacazette. Tæt på Lacazette gør det til 2-0 der. Bliver lige blokeret af Glenn Johnson. Kort hjørnespark til os. Hvem har vi? Oscar. Dribler ind i banen. Sætter manden af. Sætter hele forsvaret af. Oscar er igennem. Skal det være 2-0? Det skal det da. 2-0 til os. Oscar, fantastisk dribbelmål, han får taget der helt ud fra Jørgensbergs slået af, faktisk spiller den kort til ham. Og allerede 2-0 til os. Det er fantastisk at se, hvor godt holdet egentlig begynder at spille her på det seneste. Det er som om det hele bare fungerer, nu vi kan se det der. Altså det havde vi aldrig gjort i starten af sæsonen. Der så vi meget, meget shaky ud. Men det er som om, at vi efterhånden har fået mere og mere styr på tingene. Og 2-0 til os står der, så vi ser det lige til sidst. Det er også fantastisk mål af Oscar. Og så bliver der altså flot af til halvleg der, 2-0 til os, stille og roligt, sådan det skal gøres. Og lad mig bare sige, jeg gætter på, at vi ikke har haft boldbesiddelsen. Skal vi tage et kig? Selvfølgelig ikke. Vi har 36% boldbesiddelse, vi har ført 2-0. Altså det er virkelig en mærkelig, underlig spilstil, vi har også her med det hold, men fair nok, altså det virker jo. Jeg tænker, jeg vil gerne... Måske vil jeg gerne have prøvet Benzema i den her kamp her, for at se, om han kan komme tilbage lidt. Men igen, altså Lacazette spiller sgu fint, så jeg vil gerne... Altså når han er i form, så skal han meget gerne bare blive inde. En ting, jeg egentlig gerne vil have ind, det er Jorginho på venstre midten. Fordi at Kennedy har gjort det så fantastisk godt i den her kamp her. Altså han har bare været fint. Ikke sådan rigtig noget specielt over det. Ikke noget dårligt, ikke noget skidt. Og Jorginho har altså ikke fået så meget spiltid her på det seneste. Der er faktisk også brokket sig over det i de der spillersamtaler, der nogle gange kommer i indbakken. Så jeg tænker, ved du hvad? Jorginho, du får 45 minutter. Well, 70 minutter spillet, ikke været noget som helst i anden halvleg faktisk, bare gået meget frem og tilbage, aldrig rigtig nogen specielle chancer, nogen er kommet til. Så tænker jeg altså, det er tid. Guess who's back? Benzema. Sorry Lacazette, du har spillet en fin kamp faktisk, men Benzema, han skal altså lige have de sidste 20 minutter, lige for at komme lidt i gang igen. Så ja, jeg ved ikke, jeg tænker, man skulle bruge den sidste udskiftning, men jeg har det bare sådan lidt, altså... nu sidder de og spiller på bænken, og de sidder ikke på bænken for at være med i den her kamp her, og komme ind og ændre noget ved kampresultatet, noget som helst, de sidder på bænken for at få en pause, og det er det, de får. Jeg ved godt, at Loftus-Cheek, Oscar og Terry ser jo fuldstændig døde næsten, men jeg kan ikke gøre så meget ved det, altså jeg vil gerne have, at de her andre spillere på bænken får sådan en hel kamp, hvor de bare kan sidde og slappe af. Men Benzema er altså tilbage. Hashtag velkommen tilbage, Benzema.
Hvad vil takke jer, Touré? Kan vi nå en sidste chance? Nej, det tror jeg ikke, vi kan. Bliver nok før dage efter den chance her med Stoke. Hvis ja, jeg vil være meget glad for, hvis vi kunne holde et clean sheet. Det kunne vi også godt. Kampen bliver så flot af. Tårnet altså også. Ikke en skid var der i anden halvleg. Sikke en kedelig fornøjelse i anden halvleg. Men det passer mig helt fint faktisk. Vi kørte den bare stille og roligt hjem. 2-0 sejren. Så ja. Faktisk fint nok at se, at vi også kan slå holdet med mere end et mål. Super. Well, vi skal altså bare direkte videre til næste kamp. Jeg har jo godt nok det her, som jeg sagde i sidste episode med, at jeg plejer nu her, hvor det er i Champions League, så simulerer jeg bare lige kampene, fordi at det her, det er bare en 8. dels kamp. Jeg er mod Olympiakos, hvor vi vandt den første kamp på udebane 2-1, så har det sådan lidt, altså... Som sagt, serien går ikke ud på at vinde Champions League, serien går ud på at vinde Premier League, så har det sådan lidt... Når den her serie, altså jeg sagde det hele sidste episode, jeg gentager det bare lidt hurtigt, når den her serie den skal afsluttes så hurtigt som muligt, så har det sådan lidt, så gider jeg ikke til at have, at en af kampene i hver episode skal tages, eller skal optages af en Champions League kamp, så er det sådan lidt, vi simulerer bare kampen, og så ser vi hvad der sker. Hvis vi går videre, ja, hvis vi ikke gør, okay, fint nok. Så vi kan se startopstillingen meget hurtigt. Emilia, Alves, Mjerska, Terry, Barber, Kuchawek, Eriksen, Touré, Pedro, Batshuayi og Kennedy. Reserveholdet næsten fuldstændig i hvert fald. Vi har mange spillere i hvert fald inden, der ikke plejer at starte. Vi har også Maisonial på bænken, Marcelo, Hector, Jausinho, Loftus-Cheek, Oscar og Gabriel Jesus. Så ja, lad os bare få simuleret den her kamp. Dammit, vi rører sig ud af Champions League, som vi kan se her. Wow, at vi egentlig rører ud, det er egentlig lidt vildt nok. Altså, som sagt, jeg sidder virkelig nu, og jeg kunne ikke være mere ligeglad. Virkelig ikke. Men wow, at vi egentlig taber 3-1. På hjemmebane til Olympiakos, det er faktisk vildt nok. Selvfølgelig ikke den stærkeste opstilling, vi stiller op med, men... Come on! Men okay, fint nok. Well, efter den triste, lidt triste nyhed, jeg ved ikke... Jeg kan selvfølgelig godt forstå, hvis der er nogen af jer, der sidder derude og sidder og ser videoen inden du har stået og tænker, ah, Krause, du skulle tage det mere seriøst osv. Og jeg er sådan, altså, 100% ærligt, hvis jeg havde mere tid... Altså, hvis, lad os nu sige, at FIFA 17 udkommer med en måned eller sådan noget... Så havde jeg også gjort det, så havde jeg spillet kampen normalt og så videre og prøvet at tage det seriøst og gå videre og alt det der, men jeg har det sådan lidt... Altså, når den her serie bare skal afsluttes, jeg ved godt, det lyder... Altså, det er lidt svært for mig at sige, fordi det lyder som om, at jeg ikke tager den her serie seriøst, hvilket tro mig, jeg gør det. Altså, det her måske har været den sjoveste, bedste serie, jeg nogensinde har lavet i hvert fald. Virkelig, virkelig underholdende, både for jer, jeg ved, der er mange af jer, der har set den, støttet den igennem, og jeg har set den hele vejen fra episode 1, og så videre. Der er også mange, der er kommet ind midt i serien og har set med lige siden, og så videre. Det er super fedt, og så videre. Og ærligt talt, jeg har selv nyt at lave serien så meget, at jeg nok skal lave endnu en karrieremode i FIFA 17, og det lover jeg 100%. Så det er ikke bare fordi, at jeg sidder og tænker, jeg gider ikke at lave den her serie mere, den skal bare afsluttes og så videre, men jeg har sagt det før, så det er sådan lidt, jeg vil gerne bare have afsluttet serien, så jeg kan få sådan en lille, lige tage lidt et par dage inden FIFA 17 udkommer, og så gå i gang med det samme, når det er der. Så den her serie skal gerne afsluttes bare en lille bit smule før. Så derfor er det sådan, jeg kan ikke have, at der er en kamp, altså at jeg skal til at tage, lad os nu sige, at jeg gik videre fra, lad os nu sige, at jeg spillede 8-delsfinalerne i Champions League, så er der 2 kampe der, så er der 2 kvartfinalkampe, lad os sige, at jeg gik videre fra dem også, så er der 2 semifinalkampe, så er der allerede 6 kampe der. Det er 2 episoder i sig selv ekstra, der skal ud, bare på grund af Champions League-kampe, der har jeg sådan lidt... Det kan måske bare blive lidt for meget i længden, nu her i hvert fald, når man skal tænke på, at jeg gerne skal have, hvad hedder det, at jeg skal have den her altså serie afsluttet, inden FIFA 17 udkommer. Så det er bare derfor, jeg håber, I forstår det i hvert fald. Så jeg har det sådan lidt nu. Vi kan lytte til at kigge på tabellen, der er hernede. Vi fører altså med hele, det er så 16 point ned til Manchester United med, men altså, nu skal jeg lige tænke, om jeg regner rigtigt. Ja, det er 16 point. Ned til Manchester United på anden pladsen, og vi mangler kun 9 kampe. Så vi er meget, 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 meget tæt på at vinde ligaen. Lad os bare sige det sådan. Vi kan lige tage et kig på kalenderen herinde. Og vi kan altså se, vi mangler Liverpool nu her i den her episode her. Og så efter dem, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kampe tilbage. Og så er vi sådan set færdige med hele sæsonen. Og så forhåbentlig har vi vundet Premier League, hvis jeg ikke smider den nu. Ved man aldrig med mig, men ja. Så det er sådan lidt. Jeg tænker, fra nu af, og jeg spiller den her kamp færdig mod Liverpool, og så er det for den her episode her. Så laver jeg 4 episoder med den her serie her, med 2 kampe i hver, hvor jeg spiller, ja, fordi der mangler jo 8 kampe efter den her mod Liverpool her. Så det bliver
altså, hvad hedder det, 8 divideret med 2, det bliver 4, det vil sige 4 episoder tilbage. Så det håber jeg selvfølgelig, I har det helt fint med. I hvert fald synes jeg selv, at det lyder som, hvad kan man sige, meget, meget fair, hvad kan man sige, opdeling. Det lyder som en fair beslutning i hvert fald at tage, så jeg håber, I har det helt fint med det, som sagt. Men nok mere snak. Vi skal altså bare ind i kampen mod Liverpool, og jeg skal ind og have sat en holdopstilling med det samme. Bling! Således ser holdopstillingen ud. Det var en meget mærkelig lyd, og der. Bling! Det lød meget dumt. Men den eneste udskiftning, jeg lige fik lavet, jeg ved ikke, om I har mærket til det. Jeg har lavet en udskiftning, det er, at jeg satte Oscar ind i stedet for Christian Eriksen i forhold til startopstillingen, men ellers så stiller vi op i fuldstændig stærkeste holdopstilling, og nu skal vi bare have vundet den skide liga her, altså. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Spiller bolden kort til John Terry. Det er nok ikke lige ham, jeg vil have til at modtage bolden her, men okay. Dani Alves videre til Willian. Videre til Kochaujak. Finder Benzema. Benzema ind over. Vi har Yaya Touré. Det er godt lagt. Kom igen. Shit, det er et godt træk. Yaya Touré kan ikke rigtig følge med. Fin indlæg til Daniel Sturridge. Godt spillet Liverpool, og den høvler han, der er godt nok langt over mål, den der Jordan Ibe, heldigvis for os. Og så bliver det altså færdigt til halvleg. Det er 0-0. Står den altså efter 45 minutter spilletid, og jeg føler egentlig godt, at vi kan være med. Jeg synes, vi har chancen. Jeg slipper at se på kampfaktorerne her. Vi har så haft 2 skud på mål. Det har været 2 meget farlige forsøg, da nok troede, der burde have været mål på os. Vi har også en, der blev blokeret med i den her start selvfølgelig, og ja. Jeg tænker, vi skal have nogle udskiftninger måske. Jeg synes, Oscar, han gør det rigtig godt. Han arbejder rigtig hårdt, men han mangler bare lige det sidste op foran. Benzema har heller ikke gjort det så godt. Jeg tænker, vi sætter Lacazette op foran, og Christian Eriksen i stedet for Oscar på midtbanen. Kaster den kort til Willian. Tager hele turen. Willian skyder på mål. Den ligger lige til Lacazette, og Lacazette gør det til 1-0 til os. Lacazette 2 mål i 2 kampe for ham. Lige på skiftet ved halvlejen, og han får godt nok meget heldigt, men han får altså målet til 2-1. Vi ser lige Willian. Fantastisk løb, han tager den. Jeg ved ikke, hvad sker der egentlig? Det så jeg godt nok ikke lige. Er det Mignolet, der tager den? Det tror jeg, det er, ja. Meget, meget skidt reddet. Ligger den lige ind til Lacazette, og han brænder selvfølgelig ikke derfra. Og Lacazette gør det til 1-0 til os. Christian Eriksen, det er godt lavet. Finder Kocharik i dybden. Der er ikke offside, tror jeg. Skal det være 2-0? Ja, det... Wow, Mignolet. Mignolet, sorry. Sorry to say, men... Han ligner sig selv meget, ligesom i virkeligheden. Damn, det er ikke... Er det egentlig godt taget? Det er i hvert fald en... Ja, han skal måske have den i anden omgang i hvert fald, men... Damn, er det egentlig brændende første friløber med Kochaujak? Heldigvis får vi den så godt nok i anden forsøg. Jeg tror faktisk, det er hans første mål for os. Kochaujak der. Ja, et mål i Barkas Premier League. I hvert fald hans første mål i Premier League for os. 2-0 til os. Wow, vi er kommet super godt ud til den halvleg her. Det går lavet af Kochaujak egentlig. Vinder Lacazette. Finder Willian, der er fuldstændig fri. Skal det være 3-0 nu? Willian brændt ind. Kæmpe chance før. What the fuck skete der der? Wow, det bliver jeg nødt til at se. Langsom gengivelse. Først og fremmest, fantastisk aflevering af Kochaujak. Eller af Lacazette. Også Kochaujak faktisk. Det er godt taklet ham. Godt lagt af til Lacazette. For det andet. Hvordan brænder vi den der chance der? For det tredje, hvad er det der? Oh my god, hvis den der var gået ind i går, så var jeg flækket af grin. Wow, okay, jamen vi kan da passe lige for at lave en udskiftning også med det samme. Tænker jeg i hvert fald, skal vi det? Ja, vi kan så godt få dem brugt, altså hvorfor ikke? Jeg tror bare, at vi giver dem jeres lidt spil, så han har ikke fået så meget her på det. Nej, det er jo synes jeg faktisk, det er Lofotik, det er... Der er faktisk ikke rigtig nogen af vores spillere på bænken, udover Barber, der har fået så meget spilletid. Jeg tænker, vi sætter dem i Asken i stedet for Terry i hvert fald. Ja, sådan der. Jeg kan slet ikke komme over den chance der. Først om, at vi brænder den. Og for det andet. Hvad fuck skete der lige for Lucas Leiva og Mignolet? Jeg tror, det var Lucas i hvert fald. Det lagde ikke lige langt til. Men wow, meget mærkelig chance, men okay. Vi fortsætter. Så er Liverpool stadig Coutinho ud på kat. Wow, et... Wow, Chelsea. Nu skal vi lige sørge for, at vi ikke smider den her kamp her i går. Fordi dumper har vi egentlig været
siddet fuldstændig på den her kamp her. Vi har lige været op og næsten egentlig skulle have scoret til 3-0. Men okay, fint godt indlæg af Coutinho. Og så er der så Jordan Ibe, tror jeg, der er der for målet. Ja, det er da også egentlig et godt mål, de får scoret der. Men lidt ufortjent, synes jeg godt nok, det er. 2 minutter til tillægstid, så skal det altså til at være nu, hvis Liverpool vil have et eller andet. Det gør de så ikke rigtig sødt til. 2-1 vinder vi altså kampen. Wow, den her kamp minder rigtig meget om den sidste kamp, vi spillede i sidste episode mod Norwich, hvor vi også vinder 2-1, selvom vi fuldstændig sidder på dem egentlig. Altså sådan virkelig, altså vi kan se 9 skud, 9 på mål. Vi dominerede dem virkelig faktisk, og det var også det, jeg sagde lidt i sidste kamp, vi spillede mod Stoke. Jeg synes faktisk virkelig, vi har fået sådan... Altså, vi har forbedret vores spil virkelig meget. Jeg har personligt forbedret mit spil, sådan... Vi kan se, hvis vi går tilbage og kigger på en af de første episoder, hvor jeg tror, vi taber alle vores kampe i... i træningsturneringen, så går vi altså ind nu, og nærmest bare smadrer, at der står i vores vej. Det er altså rimelig godt klaret, og man kan tydeligt se, altså, det, man forbedrer sig sgu af at spille sådan her. Så ja, 2-1 vi altså over Liverpool, skulle måske have vundet med meget, meget... Vi skulle have vundet meget, meget mere. Lad os være ærlige. Men ja, men det bliver altså det for den her episode. Vi kan lige hurtigt tage at kigge på stillingen, vi kan se den dernede i tabellen. Vi har altså 71 point, så jeg mailer mig til at vinde ligaen. Vi er i hvert fald rigtig godt på vej, lad os bare sige det sådan. Vi mangler ikke mig. Jeg tror faktisk allerede, vi kan afgøre det i næste episode, hvis jeg ikke er helt forkert på den i hvert fald. Så ja, det er jo fantastisk at se i hvert fald. Men ja, som sagt, der bliver altså ikke mere fra mine sider af i den her episode. Det er en meget, meget, meget spændende kamp, vi havde mod Liverpool til allersidst. Vi har desværre ud i Champions League, men som jeg har sagt så mange gange, altså... Jeg kunne nærmest ikke være mere ligeglad. Så ja. 4 episoder mangler der altså i alt. Udkommer i løbet af den her uge her. Jeg kan ikke sige hvornår helt præcis, men serien er i hvert fald afsluttet inden søndag. Inden her nu på søndag. Så ja. Udover det, så er det altså ikke rigtig at sige, at det er tusind tak for at I er med alle sammen. Jeg kan allerede afsløre nu, at der kommer en karrieremode i FIFA 17. Fordi der er mange af jer, der spurgte efter det. Jeg kunne rigtig godt lide at lave den her serie her, så jeg tænker, hvorfor ikke lave endnu en karriere i FIFA 17? Bliver det anderledes? Bliver jeg ikke med Chelsea? Bliver jeg faktisk ikke med et af de store hold? Mere omkring det skal jeg nok fortælle om på et senere tidspunkt i hvert fald. Men jeg kan sige så meget. Glæder jeg til det i hvert fald. Så ja, igen, tusind tak for at I er med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide et like på den her video, hvis I nød den. Subscribe, se mere. Og vi ses. Thank you.